velkommen til den her video. Jeg vil spille lidt Minecraft. Jeg kan godt lide is. Det tror jeg godt. Man burde vide. Jeg kan godt lide is. Jeg kender en, som ikke kan lide chokolade. Og nogle gange vil jeg vise jer, at jeg kommer til at spille kreativt, og hvordan jeg gør, når jeg spiller kreativt. Det vil jeg gøre nu. Hvordan jeg ikke gør, når jeg spiller kreativt. Og jeg behøver ikke udskifte, men når jeg er lidt kreativt nu. Da, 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 da. I er startet på næste by. Ja.